Jeg vil gerne fortælle noget om udstyret, der skal til Caminoen her. Sådan en Camino-vandring, den kan være lidt halvår, hvis man ikke har det rigtige udstyr. Og jeg har virkelig sørget for at købe kvalitetsudstyr. Hvis vi starter op fra her, så har jeg hatten her, som har en god, bred skygge. Det er godt, når solen skinner, for at få skygge, og det er godt, når det regner, at det holder vandet ude. Den kan også folde sammen her og puttes i lommen, og det er ret praktisk. Så har jeg her en sådan trøje på her, som er god svedabsorberende, og den tørrer hurtigt, når jeg vasker den om aftenen. Jeg har et par kortbukser her, hvor jeg kan lyne forlængelser på her, hvis det er koldt. I lommerne her, der har jeg min diktafon, og jeg har en skridttæller, så jeg kan se, hvor langt jeg er gået. Der er også ure i. Så har jeg sådan en lille træfod her til mit kamera, og kameraet, det har jeg siddende her i hånden på rygsækken, når jeg har rygsæk på, og ellers når jeg ikke har rygsæk på, så har jeg kameraet i lommen. Så har jeg også sådan en lille tør håndvask her, som er noget desinficerende. Hver gang jeg er på toilettet eller har fat i et eller andet, så tager jeg lige en dråbe ud på hænderne, og det er også en måde at sørge for, at jeg ikke bliver syg på. Hvis vi går længere ned her, så har jeg støvler på, Gore-Tex-støvler, som er gode solide, især når det er stenet eller groft terræn, eller hvis det er koldt. Jeg har valgt at have 2 sokker på, en ydersok, som er en lang nylonstrømpe, og en indersok af bomuld her. Og dem krænger jeg så uden på støvlerne. Og når den er så lang, som den er her, så betyder det også, at det her forhindrer småsten i at komme ned i støvlerne. Når det er varmt i vejret, og det er en vej, jeg går på, så har jeg sandaler på, som jeg har hængende her bagpå, for der er ikke plads i rygsækken. Her foran der har jeg en slange, som går op til en 1,5 liters vanddunk og inde i rygsækken. Og der kan jeg, når jeg går, så kan jeg suge vand her, så jeg ikke behøver at stoppe op og tage rygsækken af for at få noget at drikke. Temmelig smart. Så tager jeg rygsækken af, og vil gerne vise, hvad jeg har i rygsækken. Øverst heroppe har jeg de vigtigste ting, såsom min pengekat her med 3 lommer i til euroer, til kroner og til kvitteringer. Jeg har også et kort med her over ruten. Jeg har mit Camino-pas, hvor at der er stempler i alle de steder, jeg har været, så jeg kan dokumentere, at jeg har overnattet de steder her. Og et par solbriller og mit pas. Hernede i bunden, her har jeg det, jeg sådan kan få brug for hurtigt i løbet af dagen. Og det kan for eksempel være mine de her bukser her, lange bukser, jeg kan lyne på her. Det kan være en windbreaker her, en anorak, og en trøje med ekstra lange ærmer. Jeg har her en poncho, fylder ikke mere end sådan her, men når jeg pakker den ud, så ser den sådan her ud. Og den kan jeg tage over hovedet og over rygsækken, og så gør det ikke noget, der regner. Jeg har også et liggeunderlag her, og pusligt liggeunderlag, som jeg kun få gange har brugt til at sove på, fordi der er altid en madrasse der, hvor man kommer frem. Men det er rigtig godt at have til frokost for eksempel, eller til pauser, hvor at det er selvopusligt, men jeg kan også puste op. Det er rigtig behageligt at sidde på. Et par gode, solide sandaler er vigtige. Nede i rygsækken, der har jeg forskellige poser, masser af poser. Og det er poser, som ikke knitrer. Hvis man skal afsted om morgenen, så er det ikke særlig rart at forstyrre de andre med en knitrende pose. Den her pose, den indeholder alt muligt med sæbe og forbindinger. Den her pose her, den indeholder sådan noget som t-shirts og ekstra sokker, underbukser og sådan noget. Det er min toilettaske.
I denne her, der har jeg kosttilskud af forskellige art. Og her har jeg et håndklæde, som er i en sådan net her, så man kan godt pakke det sammen, selvom det er halvfugtigt. Men det fylder ikke mere end sådan her, og når det er pakket ud, så har vi et håndklæde her, som tørrer hurtigt, og når jeg har vasket det. Ekstra poser her til forskellige ting, for eksempel til opladere til mit kamera og diktafon og så videre. Her er ekstra poser til andre ting også. Så har jeg en lagenpose her af silke, som er god, hvis det er meget varmt. Så er den rigtig god bare at ligge i som en slags sovepose her. Og så meget jeg flytter den, når den er pakket ud. Den har lige over sig, hvis det er varmt, og jeg har den inde i soveposen, hvis det er koldt. Soveposen fylder så meget som det her, og når den bliver pakket ud, som tryllekunstner, fylder den så meget her. Dejlig, varm, dun sovepose. Og her til sidst har jeg også et mygge- eller fluenet til at tage over hovedet, hvis at der er irriterende fluer. Det er, hvad jeg har valgt at have med her på den her tur her. Og det er god kvalitetsting, som bare fungerer.